meget stort. Ja. Det er Rasmus'. Ja. Har jeg en stor fod? Jeg bryster al 36. Jeg ved det, jeg jokede bare. Prøv at tænke. Der har vi figur. Man kan bare ikke se en skid, det er næsten helt hvidt. Men det er mig, der lancerer filur. Ja. Hold kæft, hvor jeg er kreativ. Hold kæft, hvor ser jeg tyk ud i den her jakke. Den kan ikke gå videre. Sygen spasser sin fod. Gå videre, for fanden. Sådan der. Der har vi også dig. Og filur. Må ikke gider hæfte. Har vi også filur dig. Ja. Og kommentarer sådan. Altså det kæle. Første gang, eller en af de første gange, Tarzan bliver lanceret. Ja. Der er en sjovere en. Skal vi se en sjovere en? Er det en von Sparker, eller hvad? Nej. Jeg tror jeg den her. Nu så løber du. Lad os lige skrue lidt frem. Lad os lige se lidt der. Jo, nu tror jeg det der. Nej. Ja, det der. Er du klar? Det igen. Jeg er bange for at blive trådt ned, ikke? Nej, jeg er mere bange for at få hans hoved lige klasket ned i facet med. Ej, det kunne være nederen. Det skal også blive noget. Fast food. Fast food. Det er Du går bare langt væk fra. Ikke fra mig imod. Jeg gider sgu ikke det der hoved i hovedet. Jeg prøvede ligesom at få ham til at gå ude, så jeg kunne lancere ham. Gå væk!